بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرحبا بكم لبرنامجكم السيدة ينسن وجيرانها العرب. هذا البرنامج يبث 4 مرات في الأسبوع، الاثنين ثلاثة السبت والأحد. تلقاو كثير من المعلومات على هذا البرنامج في الصفحة الشخصية يعني yamsi.tvsalam.deco. هدفنا هذا البرنامج هو نعطيكم معلومات على المجتمع الدنماركي وكذلك ما هي حقوقك وواجباتك وكيف الحصول على حياة طيبة وسعيدة في هذه البلاد. إذا يكون عندك أي تعليق أو اقتراح على هذا البرنامج أرجوكم تلقوا بنا في الهاتف أو في الإيميل يعني البريد الإلكتروني. ضيفنا اليوم هو السيد ياسباسن. مرحبا بك يا أستاذ. سيد ياسباسن هو يعني أستاذ جامعي في مدينة روشكيد بيسمى بيغوك، وهو أستاذ في الاقتصاد الوطني. سنتكلم معه على الاقتصاد في هذه البلاد. Good day. Welcome to your program for Jensen's Arabisch Knäbuhr. This program sends 4 Gramm Mende Tierster, Lörder Aussender. Formålet med programmet som sædvanligt er at give dig oplysninger om det danske samfund, hvad er dine pligter og hvad er dine rettigheder, og hvordan du kan opnå et godt og lykkeligt liv i Danmark. Danmark er også vores land, og vi rejser ikke tilbage til, hvor vi kommer fra. I er altid velkommen at kontakte mig med jeres idéer, også ris og ros, og få også svar for tiltal. Undskyld. Vi er heldige i dag at kapre professor Jesper Jespersen, som er professor i nationaløkonomi fra RUC Universitet. Og hjerteligt velkommen til dig. Tak skal du have. Vi er utrolig beæret at have en stor kanon som dig hos os, for at forklare, hvor ser økonomien. Ja. Jeg skal gøre mit bedste. Ja. Og arbejdsløshed. Vi har præcis cirka 25 minutter. Hvad er økonomi? Ja, grundlæggende er det jo et spørgsmål om at holde hus. Det er jo den oprindelige betydning, fordi vi kan jo alle sammen godt bruge noget mere. Ja. Og det handler om, det er jo på en ansvarlig måde at benytte de ressourcer, de arbejdskraft og kapital, som man har til rådighed, uden at drive overdrift. Fordi det er jo noget af det nye, at vi skal jo også tænke på naturen, og det er en begrænset klode, vi lever på. Men økonomi er en ansvarlig omgang med knappe midler, kan man sige. Sid Jesper taler med om, hvad er økonomien? Og jeg siger, at økonomien er en familie, altså en medie i familien, som er fuldt til at gå og fuldt til at komme og kigge på det her. Det vi snakker om i øjeblikket i Danmark og Europa, krisen og arbejdsløshed, jeg kan bruge timevis med dig. Men det er utrolig glad for, at du kom. Det er vel først og fremmest den krise, vi har. Ja. Økonomisk krise. Ja, det er rigtigt. Hvem har startet det? Hvad skyldes det? Jamen, hvad skyldes det? Det skyldes, at de politikere, som har ansvaret for vores samfund, ikke, efter min mening, lever op til deres ansvar. For vi talte før om, at vi har begrænsede ressourcer. Så er det forkert at lade så mange mennesker gå arbejdsløse. Det er helt grundlæggende forkert, og det har politikerne et ansvar for. Det er en hundrede eller smitto eller albatala. Men det er jo mindre siger sig en humans olin eller hvis man skulle ham imshiv i khedma. Nu har EU med Merkel i spidsen den nye kejser. Merkel, hende der er, hvad hende hun? Angela Merkel, som er... Og så Nicolas Sarkozy. Ja, han er på vej ud, heldigvis. Ja, men i forkortet. Merkozy. Merkozy, ja. Ikke? Altså, de har besluttet at lave en finansiel pagt. Ja. Det vil sige, at man har nedprioriteret arbejdsløshed og opprioriteret finansmarkedet. Ja. Hvorfor har de gjort det? Jamen, det skyldes jo først og fremmest, at de er jo konservative
liberale politikere, som ikke, og det må man jo desværre sige, interesserer sig så meget for almindelige menneskers økonomi, som de interesserer sig for storfinansen, kan man godt sige, og i det her tilfælde jo tyske og franske bankers økonomi. Ja. Fordi det er meget i klemme, de banker der, ikke også? Jamen, det er jo netop det. Ja. Så det er jo altså en prioritering, som man kan være politisk enig eller uenig i. Mm. Er det demokratisk? Ja, demokratisk er det jo i og med, at de er valgt af henholdsvis det tyske folk og det franske folk. Så jeg synes sådan set ikke, det er der, man kan sætte fingeren. Det, man kan bekymre sig over, det er, at demokratisk valgte ledere interesserer sig for lidt for, hvad skal man sige, almindelige menneskers hverdag. Jeg kommer tilbage til den sag. Den danske krone er knyttet til euro. Vi stemte nej i sin tid. Men alligevel, de danske elite, uanset hvilken, har sagt, at vi vil knytte jer til euro. Er det rigtigt? 2+/-2%? Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jamen altså, hvor er demokrati der? Vi blev ikke spurgt. Altså, nu er demokrati er jo mange forskellige ting, og man køber jo gerne en pakke. Og det må man jo sige, at den pakke, som vi jo købte så sent som i november måned, da vi havde valg, jamen det var, eller september var det jo faktisk, jamen det var jo en pakke, som jo for langt de fleste politikers vedkommende indeholdt en fortsat tæt tilknytning til euroen. Og det er jo et af paradokserne, men i og med, at man jo trods alt respekterer, at man opgiver ikke kronen uden en ny folkeafstemning, så synes jeg ikke personligt, at det er så stort et problem. Jamen, vi er, altså, vi er alligevel knyttet. Jamen, der skal du forstå, at vi er jo ikke knyttet mere end den dag, hvor der kommer et flertal i Folketinget, som siger, at den tilknytning skal ophøre. Så har vi vores fulde, om du vil, demokratiske ret. Og så kan vi gøre som svenskerne eller som briterne, at få en mere fleksibel valutakurs. Så det er en politisk beslutning, og den kan ændres. Mm. Så det er ikke der, jeg synes, det store problem ligger. Okay. Jo, men altså, Jesper, jeg er ikke så begavet økonomisk, som du er. Det er almindelig sund fornuft for mig, siger til mig. Hvis nu jeg skal opprioritere banker, så kan jeg ikke bruge pengene til at sætte gang i beskæftigelse. Det er jo fuldstændig rigtigt. Okay. Ja. Så tænker jeg på ham der, præsident Roosevelt, med sin New Deal. Ja, ja. Hvor han har faktisk opprioriteret beskæftigelse med at bygge kolossale dæmninger og vej og alt det, som er til gavn for det amerikanske samfund. Hvorfor kan vores politikere også gøre det sådan? Jamen altså, det fortvivlende er jo virkeligheden, at de kunne de godt gøre, men de tør ikke, eller de vil ikke. Og så foregiver de ligesom, at de ikke kan, fordi de er bundet af forskellige aftaler. Og det er også derfor, jeg holder fast ved, at det er jo politikerne, vi skal pege på, som årsagen til krisen og årsagen til, at arbejdsløsheden er så høj. For de tør ikke eller vil ikke. Og så skal vi måske også pege lidt på os selv, at vi stemmer på dem, vi stemmer på. Og går måske ikke helt hårdt nok til dem. Ja. Og så kommer jeg til spørgsmålet, det er, i bund og grund er herr og fru Mustafa, herr og fru Jensen, er ganske tilfreds med Folketingets sammensætning. Yeah. Fordi de accepterer, at vi har en arbejdsløshed. Vi accepterer, at vi har over 1 million på overførselsindkomster. Yeah. Yeah. Det er en accept. Det er også demokratisk. Yeah. Yeah. Jamen her er der sket et skifte i de politiske holdninger. For hvis vi går tilbage til tiden efter 2. verdenskrig, jamen der var der jo en solidaritet med de svage i samfundet. At man følte sig simpelthen ikke godt tilpas i samfundet, og man synes ikke, det var et velfærdssamfund, uden at alle var med, og alle fik en mulighed. Men i dag, jamen der er der jo 60-70%, som egentlig, som du siger, har det meget godt, og som i stigende grad er blevet ligeglade med det, som man kan kalde bunden, eller de, som er de svageste. Og demokrati er jo, som nogen vil sige, et flertalsdiktatur. Det er jo en af de formuleringer, man hører, som man skal være forsigtig med, men som man hører. Og der kunne man måske godt stille det spørgsmål,
om ikke mindretalsbeskyttelsen er for svag i dag. Lige præcis. Men var det ikke noget om, at fru Helle Thorning-Schmidt sagde, at hun ville forstærke mindretalsbeskyttelse? I kraft, at man skal have, hvad hedder det, man skal ikke have 50%, men 30%, der vil gerne have et eller andet lov igennem, eller... Jo, men ja. Oppositionen, og det var jo dengang, at Socialdemokratiet og SF var i opposition, der var de jo, om man så må sige, sådan lidt mere rundhåndede med de reformer, som de ønskede at gennemføre. Og en af dem, det var jo, at man skulle prøve på at få samlet større flertal, når man skulle træffe store beslutninger. Sådan som jeg husker, det du refererer til, det var jo for eksempel at gå i krig. Det skete jo her i 2003 på et meget snævert mandat. Der var kun lige 90 folketingsmandater. Ja, det er præcis, ja. Og er det rigtigt at træffe så store beslutninger med så snævert et mandat? Og på samme måde, så skulle også et mindretal i Folketinget kunne udfordre flertallet ved at få nedsat kommissionsundersøgelser. Så i det hele taget, altså tage mere hensyn til, at mindretallene, så store beslutninger ikke bliver truffet hen over hovedet på store mindretal. Men det vi jo oplever, det er jo desværre en ligegyldighed over for de svageste i samfundet. Jamen den ligegyldighed, den er også i relation til, at kun 2-3% af befolkningen, der er medlem af et politisk parti. Jamen det spiller bestemt også en rolle. Lige præcis. Og dog, for hvorfor er jeg ikke medlem af et politisk parti? Det er jeg ikke, fordi det kræver, at jeg så skal rette ind efter partidisciplinen. Og det vil sige, at jeg vil have meget svært ved at sidde og sige her, om S eller SF eller Enhedslisten, vel de partier, som jeg føler mig mest i harmoni med. Men for eksempel Socialdemokraterne ville jo aldrig nogensinde acceptere, at jeg sagde, at vi skulle have en mere fleksibel valutakurs. Så ville jeg jo blive smidt ud, hvis jeg ikke holdt min mund. Det er jo også et af de demokratiske dilemmaer. Ja, lige præcis, ja. Med hensyn til, de sagde, at de vil bruge 12 milliarder til at kickstarte. Du har ikke set en skid. Undskyld. Nu, ikke altså? Ja, det er nu ikke rigtigt. Det er faktisk ikke rigtigt. Den finanslov, som blev vedtaget, og som er trådt i kraft her på 1. januar, har faktisk en kickstart på alt i alt 17 milliarder. Ja, 17 milliarder nu, ja. Okay. Og så er man lidt usikker på, hvilken effekt det har, men en 8-10.000 ekstra arbejdspladser fører det til. Så det er forkert at sige, at der ikke er en kickstart. Det man kan sige, det er, at det er en meget beskeden kickstart, som måske ikke rigtig kigger. Ja, det er bare det, jeg kan tillade mig at sige. Jeg har fingre på pulsen. Jeg arbejder i en beskæftigelsescenter, hvor mit job er blandt andet at skaffe folks arbejde. Ja. Der er ikke sket en pind. Jamen, der har du jo ret, at den underliggende tendens er jo til stigende arbejdsløshed. Ja. Og du mener, okay. Så altså, problemet, og derfor forslår jo kickstarten jo i virkeligheden ingenting. For vi, når vi opgør det, jamen, så har vi jo mere end 200.000 arbejdsløse. Og så, det er forkert at sige 10.000 fra eller til, men når du kigger i statistikken, og den er på vej op, jamen, så ville den altså være steget endnu mere, hvis vi ikke havde lavet den såkaldte kickstart. Så lidt effekt har det, men jo slet ikke den effekt, som man havde håbet på, og som man jo også har penge til. Det er jo den anden ting, vi var inde på. Altså, økonomi er at holde hus. Men i øjeblikket øsler vi med arbejdskraften, den lader vi gå ledig, og samtidig så siger vi, at vi ikke har penge nok, og det er jo helt forkert. Der er jo enorme summer i det danske samfund, ikke mindst fordi vi har sådan et stort overskud på betalingsbalancen. Ja. Det vælter ind på betalingsbalancen med næsten 100 milliarder kroner. Jamen, så mangler vi 100 milliarder kroner i at få finansloven til at balancere. Ja, og så er det jo, man siger, jamen, hvor er de henne? Jamen, de ligger og skvulper rundt ude i den ude i pensionskasserne og ude i virksomheder, som ikke tør investere. Og her burde jo politikerne på en helt anden måde sige, jamen, det skal arbejdskraften aktiveres, men nok så vigtigt, så skal pengene der aktiveres, for de ligger jo derude, og ellers så køber man statsobligationer, og det kan vi jo ikke leve af. Nej. Så derfor siger jeg, at det er finanspakten. Det er, at man vil styrke finansverdenen, men ikke bekæmpe arbejdsløshed. Jamen det er på mange måder rigtig vurdering. Ja, at finanspakten er alt for
hvad skal man sige, alt for meget sådan et knæfald for den finansielle verden. بنا دون مع السي ياسبر ياسبرسن على الاقتصاد في هذه البلاد والسي ياسبر تقول بان المسؤولين على هذه الحاله اللي عندنا دابا هي السياسيين سياسيين هناك في الدنمارك والسياسيين في المانيا وفي فرنسا لان تقول بان هذا القانون الجديد اللي سميته بالدنماركيه فينانس باكتن تيساعد الناس اللي عندهم الفلوس فعود الفلوس ما يكونوا في البنكات خاص الفلوس يكونوا في الفابريكات وفي الشغل باش يخدموا الناس وسميتو ويلقاو الخدمة هاريجان كونتاكت دايم من الجو ايديا لا سنولا لا دي ها regeringen jo ikke fordi de synspunkter jeg har er jo ikke i overensstemmelse med lad os nu kalde den her finansverdens dominerede politik. Det var jo tankevækkende, at på trods af regeringen siger, at vi mangler penge, jamen så kunne man jo lave det, der hedder en bankpakke 5, som var i størrelseorden 10 milliarder, jo så let som at knipse med fingrene. Så var der pludselig 10 milliarder, som man kunne gældsanere landbruget. Men man, lige præcis, ja. Men man har svært ved bare at finde 1 milliard til den kollektive transport. For eksempel, ja. Så tingene er ude af proportion, og det var det første, jeg ville jo sige til regeringen, og det gider de jo ikke med på. Kan man sige, at regeringen er elitens regering? Jamen, det er uanset partifarve. Man kan i hvert fald undre sig over den lille forskel, der er på den regering, som vi havde frem til september, og så den, vi har i dag. Så der er jo nok noget rigtigt i det, du siger, at på de bonede gulve, der tænker man overraskende ens. Ens, ja. Og glemmer, at man jo er en regering for hele folket. Lige præcis. Og der er jo mange, som har det hårdt i øjeblikket, fordi arbejdsløsheden har bidt sig fast. Men man fokuserer på de bonede gulve i Danmark, men jo måske i endnu højere grad også i EU. Og der er det jo helt oplagt, at vores regeringschef stortrives. Jesper, det er en af mine yndlingskæphest, jeg siger. Danmark kommer aldrig til at mangle arbejdskraft. Det, vi kommer til at mangle her i Danmark, det er kompetencer. For hver fem, der går på pension, så er det kun fire. Men alligevel, så har vi arbejdsløshed. Er det ikke fordi, vi danskere, vi er meget dygtige folk her, og vi er polyvalent, altså vi kan lave alt muligt, så kommer vi aldrig til at mangle arbejdskraft. Jeg er meget enig med dig, at arbejdskraft kommer vi ikke til at mangle, og det så vi jo. Og det synes jeg alligevel, man skal hæfte sig ved, at i perioden fra 2005 og så til 2008, altså for en 5-6 år siden, der steg beskæftigelsen med 200.000 personer i løbet af 4 år. Og arbejdsstyrken, den voksede, og det var jo ikke rigtigt, at det var svært at få arbejdskraft. Ja, der var manglet måske nogle få kemiingeniører, med meget, som du også er inde på, meget specialiserede uddannelser. Men i det brede perspektiv, der var der jo ikke mange på arbejdskraft, fordi der jo stadigvæk er mange, alt for mange, som hænger i kanten, hænger i vandskorben. Så det med, at vi kommer til at mangle arbejdskraft, nej, det er slet ikke problemet. Det vi skal til at tænke på, det er jo, hvordan vi på en ansvarlig måde fordeler det arbejde, som der nu engang er. Lige præcis. Og det kommer jeg til at spørge en af mine, jeg har mange kæphest. Yeah. Det er den der jobrotationsordning. Yeah. Der var i 90'erne. Yeah. Jeg selv var ansat i arbejdsformidlingen faktisk. Yeah. Og brugte den. Yeah. Jeg gik på Folkeuniversitet og læste 1700-tallet Danmarks historie. Yeah. Men så kom en socialrådgiver og overtog mit arbejde. Ja, ja, ja. Nå ja. Jamen, der var sådan en form for rotation. Ja, hvorfor kan man ikke gøre det i dag også? Jamen, er det fordi, vi er den der janteloven? Du skal ikke være klogere end os. Jamen, igen er det jo et spørgsmål om politisk vilje. Ja, lige for præcis. Der er jo ikke noget til hinder for det. Og jeg synes, det er rigtigt at se tilbage på de vellykkede eksperimenter, som der har været i Danmarks historien. Og her skal vi jo ikke længere tilbage ind til 90'erne, som du refererer til, hvor vi havde en arbejdsløshed, som var endnu højere, meget højere. End den er i dag. Det skal meget vi lige huske.
Men der lykkedes det jo i løbet af forbavsende kort tid at få bragt ned ved hjælp af en bred spektret. Lige præcis. Række initiativer. Ja. Og det var jo blandt andet, som du siger, jobrotation, vi havde orlovsordninger, og vi havde jo også uddannelsesorlov, vi havde børnepasningsorlov. I det hele taget er jo kunststykket, at når der nu ikke er job til alle, jamen så de, som har, om man så må sige, lettest ved at beskæftige sig meningsfuldt på anden måde, jamen giv dog dem en chance. Og det er også derfor, at jeg er noget skeptisk over for det, at man i den aktuelle situation fjerner efterlønnen. For efterlønnen er jo netop et udtryk for, at de, som i virkeligheden synes, at nu er de ved at være brændt ud på arbejdsmarkedet, jamen de kan trække sig tilbage, og så kan de unge folk komme ind. Jeg oplever jo simpelthen jo flere gange om måneden, at jeg siger farvel til en dygtig kandidat, og så ringer han til mig 6 måneder senere, og har ikke fået noget job. Og jeg er ude for, at de ringer 9 måneder, 12 måneder senere, og har ikke fået noget job. Og så er de jo lige ved at spørge Jesper, kunne du ikke gå på efterløn, så du kunne få mit job, ikke? Fordi så sidder jeg og blokerer der. Så det er i hvert fald med hensyn til timing jo utrolig uheldigt. Og det hele, som du også siger, jamen altså mangel på arbejdskraft, jamen vi skal helt tilbage til 60'erne. Jamen det er jo 50 år siden, at der var bare noget, der minder om mangel på arbejdskraft. Altså hvor er proportionerne? Ja, så er det en politisk dagsorden. Jamen helt klart. Ja. Og det er jo en politisk dagsorden, det skal man jo ikke glemme. Og det indgår jo også i de økonomiske modeller, de såkaldte liberale økonomiske modeller, at hvis man har tilpas arbejdsløshed, så har man samtidig også en lønbremse, som gør, at man har styr på arbejdsmarkedet. Det skal man jo desværre ikke glemme, at det er jo en del af den traditionelle økonomiske filosofi. Sidste spørgsmål, jeg har ikke så meget tid, desværre. Vi kunne tale som sagt i timevis. Det er også spændende, det her, og det er vigtigt, det her. Ja, det er meget vigtigt, det er godt. Det er, at nu er jeg tabt tråden. Jamen, vi talte om jobrotation, og vi talte om netop, om det ikke var muligt at nedbringe arbejdsløsheden. Og det er jo det, det er. Lige præcis. Jeg har lidt